Hej, jeg hedder Agnete. Og jeg hedder Andrea. Og den her video den er til dig, der skal søge ind på Syddansk Universitet via kvote 2 her til foråret. Vi prøver at give dig et lille overblik over alle de vigtigste ting og hvad vi tænker, at I kunne være i tvivl om. Men I er selvfølgelig også altid velkommen til at kontakte os. Vi arbejder for Aspiri, og vi er klar til at svare på jeres spørgsmål. Når du søger om optagelse på Syddansk Universitet via kvote 2, er der altså nogle vigtige datoer, du skal huske på. Du skal søge om optagelse den 15. marts, og derudover skal du tilmelde dig til unitesten den 23. marts. Så kan du tage unitesten mellem den 1. marts og den 14. april, og du vil så få svar den 28. juli. Den her skriftlige unitest, du skal til, den består altså af 95 spørgsmål af 3 kategorier, og du skal tage den på 2,5 time. Lige nu skal du tage den hjemme grundet corona, men din skærm den vil altså være overvåget, fordi at det ikke er tilladt at bruge hjælpemidler til den her unitest. Og de tre kategorier, som du skal testes i, det er sproglig, kritisk og kvantitativ tænkning. Det vil vi ikke lige gå så meget dybt med, men du kan læse nærmere om, hvad det består af på vores side. For at gå videre, så skal du både bestå prøven, men du skal altså også være en af de bedste. Og herefter, så vil der så være nogle fagspecifikke tests, som lidt afhænger af, hvilken uddannelse det er, du søger. Og ja, de her fagspecifikke tests afhænger som sagt af, hvad for en uddannelse du søger, men det kan blandt andet være et interview, det kan også være deltagelse i en forelæsning eller nogle spørgsmål omkring optagelsesprocessen. Meningen med de her fagspecifikke tests er sådan set bare at vurdere din motivation til at gå på uddannelsen og dit kendskab til den her uddannelse, som du søger optagelse på. Jeg håber, at den her video gør svar på nogle af de spørgsmål, du sad med, og du nu har helt styr på, hvad du skal gøre den 15. marts. Og ellers så er du som sagt meget velkommen til at tage kontakt til os. Vi vil gerne svare på alle dine spørgsmål. Du kan se vores oplysninger her i beskrivelsen under. Og ellers så held og lykke med din kvote 2 optagelse.